kan også sige, at de er meget mere slemme, ikke? Jo. Der står her, ikke? Jo, meget. Men jeg må sige, jeg er da også glad for at få den her opportunity. Jeg kan jo få meget styr på den. Ja. Ja. Ja, lige mig. Du er Clown. Du bist ein Clown. Aber das Feld ist dann halt deswegen auseinandergefallen, weil wenn du sie hier anhältst, dreht sie sich sofort um. Ja. Die Schafen gehen runter und dann muss sie wieder mehr arbeiten, dann hältst du sie wieder an und dann... Ja, aber das wollen Det ser stille og roligt ud. Nicole har også gjort det, eller Noel har ikke gjort det på. Ja. Weil ich sie nicht arbeiten lassen kann. Hollænder. Weil sie immer wieder springt. Die läuft halt die Lampe nicht mit auf den Druck. Jeg sendte også en valgkøber til mig med Ja. Ja. Jeg bliver jo glad, når en anden Ja, en anden hyrde. Ja. Jeg gerne vil have. anbefaler mit kund. Prøv lige det der. Han synes, den hedder så også, hvad det er. Virkelig. Steht das schon drauf? Da kann sie Og der synes jeg jo, det flotteste måde at få dem igennem ud på, det er, at hunden går ud på hegnet, og så kommer op foran og får drejet. Det synes jeg er det smukkeste. Jamen det, ja, selvfølgelig. Hun ramte ikke. Nej. Men det er også det sværeste. Ja. Må han ikke forsøge? Jo, de har jo ikke været igennem. Hun er tæmt. Ja, ja. Jeg tror også ikke, det er jo ikke fordi, det er sådan smart og sådan noget, vi bruger engelsk. Altså, det er jo fordi, at vi kan kommunikere sammen. Ja. Og så har man sådan lidt, det er sgu rigtigt. Også når vi holder det her konkurrence, så prøver vi at tale så meget engelsk med hinanden. Ren høflighed, fordi der er så mange nationaliteter. Vi har lavet den sammen. Så skal der så få god hvile på hunden. Ja. Nogle gange, ikke? Jo. De der går forholdsvis nemt rundt omkring. Ja. Men nogle gange så skal du så virkelig få den komme op her. Ja, Og ligge og trykke ned. For ellers så Først skøjter de bare lige. så skøjter de bare til den anden side. Ja. Det er ikke ligesom køren, der gerne vil igennem. Ja. Nej. Sådan har foran det. Du hast ja wieder genug Feinheitspunkte. Ja. Du hast ja bald wieder genug Feinheitspunkte. Ja, aber... Skal vi se, om vi kan vække dem? Wenn dann nur 96, 97, 98, 97, 98, 97, 96. Sehr schön. Bei den